Hej igen. Jeg er blevet spurgt af en forælder, om jeg vil prøve at komme med nogle råd til, hvordan man bedst hjælper sit barn til at deltage i fjernundervisningen derhjemme. Det kan godt være svært for et barn på omkring 6 år at forstå, at nu bestemmer mor og far, at nu skal vi lave skole. De er jo vant til at slappe af derhjemme og lege og hygge sig. Det jeg foreslår, det er, at man strukturerer det for dem. 6-årige børn kan rigtig godt lide struktur. Og den visuelle struktur, hvor de kan se, hvor meget de skal lave, og hvornår det er slut igen. Jeg har forsøgt at lave et skema her. Jeg kan lige gå lidt tættere på. Det er et skema, hvor der står morgenmad. Så er det tegnet. Og det kunne børnene meget gerne gøre selv. Så er der en første opgave, og i vores børnehaveklassen på YouTube, så er der jo et YouTube-tegn. Der ligger jeg den første opgave. Så kunne det være, at man fik en timad og et frikvarter. Det er vist sådan her, med et æble og en lille smile. Så kunne det være den anden opgave. Endnu en opgave på YouTube. 12 mad og frikvarter. Der er en lille æggemad og en lille smile. Tredje opgave på YouTube. Hos os er det højtlæsning. Men det kunne jo også være en mulighed at bruge det her andre steder. Jeg foreslår altid, at man sætter tid på. Sæt tid på, hvor lang tid skal du arbejde med den første opgave. Hvor lang tid har du frikvarter, så når klokken ringer, fuldstændig ligesom i skolen, så skal du ind igen. Jeg har et forslag til en side, som jeg bruger hver dag i skolen, der hedder www.online-stopwatch.com/countdown. Og det er simpelthen et online stopur, hvor børnene lige så tydeligt kan se, hvor langt tid er der tilbage. Det hjælper de fleste børn rigtig godt, at de har den her. Jamen, de ved, jeg skal arbejde i så lang tid her, og så skal jeg tilbage igen. Nogle børn kan arbejde et kvarter, nogle kan arbejde 20 minutter, nogle kan arbejde 30 minutter, og i slutningen af børnehaveklassen, så skulle de kunne arbejde sådan der. Det kan selvfølgelig godt være, det er anderledes derhjemme. Mærk efter på dit barn. Det skal være en succes. Det skal ikke være en slåskamp at have fjernundervisning med sit barn derhjemme. Så mærk efter, hvor lang tid er passende. Start gerne lidt lavere ud, end du egentlig tænker. Og så kan du altid ændre tiden lidt. Fortæl gerne dit barn det her, at det er dig, der bestemmer tiden. Og så endelig lad dem være med til eventuelt at lave det, tegn det. Og selvfølgelig, her har jeg lavet morgenmad. Hvis det passer bedre ind i jeres schema, at det er efter frokost, I starter skolen, eller det er senere på dagen, så skal I endelig gøre det. Det skal være sådan, så det er nemt og godt for jer, og nemt og godt for jeres barn, og det skal være en succes, og ikke noget, vi er nødt til at blive voldsomt uvenner over, eller kede af det over. Så prøv det. Hvis det er rigtig svært i starten, aftale eventuelt en eller anden form for belønning. Det kan være, hvad der fungerer for jeres barn, om det er en vingummi, eller om det er 10 minutter frit spil på iPad'en, eller hvad der nu fungerer for jeres barn, for at få det til at fungere. De har ligesom også brug for at se, at der er en belønning for at udføre arbejde. Vi andre får løn. De har også brug for at se, jamen det kan godt betale sig, at jeg lige gør det, mor og far siger, eller at jeg lige gør mit arbejde, så har jeg den her gevinst bagefter. Det er okay, når man er 6 år. Det må man gerne. Jeg håber, at I kunne bruge det her til noget. Men lad dem endelig være med til at lave det, fordi så får de ejerskab over det, og så bruger de det. Rigtig mange børn i klassen til hverdag, hvor jeg står, bruger skemaet. Og jeg kan love jer for, at de fortæller mig, hvis jeg har glemt at rette skemaet til. De bruger det simpelthen. Hvad er det, vi skal i dag? Hvornår er dagen slut? Hvor lang tid skal vi det her? Og hvad skal vi bagefter? Det er rigtig, rigtig givende for dem. Held og lykke. Lad være med at blive uvenner over det. Der er ikke noget, de ikke skal nå i børnehaven. Altså, vi skal nok nå det alt sammen, når de kommer tilbage en gang. Men prøv selvfølgelig at sætte den her struktur for dem. Det gør det altså meget nemmere for dem. Held og lykke derude.